besøg af Nicolas Fejl. Velkommen til, Nicolas. Tak, det er en stor ære at være her. Nicolas, ja? Her der tog jeg min mand ud, så der er en kubber, som du synes, der så meget speciel. Altså, ja, en kilde på fødselsdag, hvor det er 6, så jeg tror, jeg tager den. Skønhedspil. Men det er godt som om, at